Mit navn er Mikkel. Jeg er 19 år, og jeg går herude på HF i Middelfart på VUC Fyn. Jeg går her på HFN, fordi jeg er cerebralparese, og jeg er primært ramt i mine ben, hvor jeg har været tidligere kørestolsbruger næsten hele mit liv, og derfor har jeg nogle vanskeligheder. Jamen altså, når man går på HFN, så er du egentlig bare blandt andet andre elever. Du har nogle lærere, som er virkelig ambitiøse, og ikke bare tænker på en hel klasse, men tænker også mere på en selv. Så det er virkelig fedt at få den ekstra støtte der. Og udover det, så har vi jo også en mentor connected, og det er Tina på skolen. Og Tina, hun er en fantastisk, fordi hun er bare med i timerne, og hun er også på tværs af overgangene. Det er super fedt bare at have en eller anden med, og en, der forstår de problemer, man har. Jeg har tidligere gået over på HTX i 2 år, men jeg valgte at afslutte 2 år derovre, for jeg synes, det blev for hårdt for mig. Og derfor har jeg startet her på HFN, netop for at få den der ekstra støtte der, og kunne få de sidste ting klargjort, så jeg kan komme videre på uddannelse.